Nå, Norwich, udbane. Jeg skal lige vinde den her. Altså, jeg har faktisk ikke andre kommentarer, end at jeg skal vinde den her. Så det bekymrer mig lidt, at Norwich starter ud med at få nogle skud. Okay, nu får vi også nogle skud. Dejligt at se, dejligt at se. Right. Det kunne godt være, at vi skulle køre lidt højere tempo i den her kamp. Lavia på frisparket. 20 minutter spillet. Oh, Keane overmål er fint. Fint, endnu et highlight. Mykolenko på at smække den over. Det er jo ikke sådan super prangende, det her, vil jeg jo sige. Fint, Tarkovsky skal styre på den. Fint, fint. Dukure. Mykolenko. Lægger den af. Onana. Han lægger der igen. Nicholas Jackson. Remember the name. Holy moly. Sikkert et gennembrud. Daka sidder på bænken. Kavaløen sidder på bænken. De ryster begge to. De ryster begge to. Går til pause. Fint. Fint foran. Det er jo det vigtigste. Det er jo vigtigste. Men vi kan godt forlange mere, drengene. Det tror jeg altså godt. Onana ser rigtig træt ud. Så der ryger Garner ind. Ellers så tror jeg, vi fortsætter. Mykolenko. Gray. Det er dejligt at se, at vi har bolden. Det kan jeg godt lide. Lavia. Fordeler den. Garner. Tager hele turen. Uff. Allerede et highlight mere. Alright. Kan vinde den her. Oh, nej. Åh, for fuck sake, dude. Så ved vi jo godt, hvad det er. Yes, sir. Super duper. Kom nu, boys. Bare lige det sidste. For helvede. Hvis det er ligesom Wolverhampton, jeg skriger. Lige tag den. McNeil. Læg den af. Ja. Ikke lav en fejl. Jeg har ikke fortjent en fejl. For fuck sake, dude. Og hvad laver Jackson stadig på banen? Bad jeg ikke om en udskiftning der, eller hvad? Eller putter jeg ham bare derned? Jeg kan simpelthen ikke få til flere udskiftninger. Lader jeg ikke en fucking udskiftning, eller hvad? Husker jeg forkert? Hvad fanden foregår der? Der er nu et highlight. Nå, chok. Lad os se, hvad der sker. Garner! 94. minutter, han gør det! Nej. Fuldstændig vanvittige scener mod Norwich. 10 mand. Vi har brugt al energien. Vi har kæmpet. Vi gjorde det ved kurs, og gør Garner det der. Holy moly. Holy fuck. No way, dude. What a fucking comeback på den her sæson efter sådan en dårlig start. Så vi kommer godt ind i det nu. Holy moly, dude. Whoa. Alrighty. Ved du hvad, jeg tænker... Jeg kan jo ikke bænke Jackson, så længe han bliver ved med at score, brother. Det kan jeg jo ikke. Så han bliver sgu inde. Messi! 5. De har hentet ham tilbage fra Miami. What the fuck, dude? Nej. Jeg skal fokusere på den her kamp nu, fordi den skal vi vinde. Vi har endet tabet, og vi ved, hvor gode vi er. Let's fucking go. Ikke et highlight efter et minut. Jeg har ikke brug for det. Boysen er glade. Vi spiller fodbold. Vi har det godt. Vi er på Goodison Park. Næste highlight bliver nok City, der scorer. Men indtil da, så har vi det sjovt. Vi har det fedt. Det ser jo faktisk godt ud indtil videre. Highlight. City har selvfølgelig bolden. No shit. Messi har selvfølgelig bolden. Spiller i nummer 8. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige til. Messi på bolden, kunne vi lige få taklet ham, tak? Det kan vi ikke. Kunne vi få bolden? Det kunne vi heller. Der. Vi får kraften bolden. Det er en god bold. Shellup. Lægger det. Jackson. Vi giver ros til drengene. Ros til drengene. Det ser godt ud jo. Vi dominerer kampen. Udover boldbesiddelse. Men ellers så dominerer vi kampen chance med. Vi er jo kyniske. Eller vi er jo kyniske, fordi vi ikke scorer. Men you get the point. Pause. Okay. 0-0. Altså, jeg er meget tilfreds. I skal egentlig bare fortsætte, boys. I skal egentlig bare fortsætte. Opmunter. Ha' det fedt. Kom nu. 6,5 rating for Jackson. Det ligner ikke lige det hans kamp. Det er fint nok. Ved du hvad? Vi smækker en Cavaliere ind. Vi sætter ham til at være skarbrætter. Og så håber vi på, at han kan gøre sine ting derop. Hvad skal der? Det har pådraget sådan en skade. Goddammit. Putter Gray ind. Færre. Hvad med Daka? Kan Daka virkelig ikke spille herovre? Daka kan godt spille herovre. Vi putter Daka ind 100%. Ros til holdet. I gør det så godt lige nu. Så fortsæt dog. Highlight. Vi har bolden. 87. minutter. Kan vi slutte den her stream af? Men rent faktisk at vinde mod Manchester City. Patterson. Hele vejen. Daka. Læg ham videre. Det var tæt på. Det var rent. Fuck, der er for meget plads. Offside på Haaland. Please, der var offside på Haaland. Der var ikke offside eller noget. For helvede. Får et highlight. Vi tager highlightet. Jeg køber det. Godt spillet. Gray. Kan vi få nogen i boksen? Daka! Magai!
Vi tager en uafgjort. Jeg tager uafgjorten. I don't care. I don't fucking care, dude. I don't care. Hvorfor har jeg spillet med afleveret dybt, når vi spiller med fucking Cavaluna på toppen lige nu? God fodbold. Daka! Daka! Holy fuck! Holy fuck, dude! Hvor er det sindssygt, det her? Vi fik ikke det resultat, vi ville, men I burde alle være tilfredse. Hvis vi bliver ved med at skabe så mange chancer, så skal det blive godt. Jeg blev sindssyg af det her spil. Var det sådan for drengene? Var det sådan for holdet? Var det sådan for serien? Vi blev virkelig FM'et der for hårdt. Hvor fløj det dommer af? Jamen, jeg ved det FM'et heller ikke. Vi bliver fucking skamet der, boys. Der er ikke så meget at sige. Big up, Darka, for at komme ind og lave 2 basser, men ja, yeah, it is what it is. Ej, hvor det øve, man. Hold kæft, hvor det øve. Egentlig en okay start på sæsonen, hvis vi lige kigger på det nu. Altså sådan, vi taber 2 første kampe, så får vi en uafgjort mod Wolverhampton. Vi vinder mod Liverpool. Vi vinder mod Norwich. Og så står vi uafgjort med City i aller sidste minut, hvilket er fucking ærgerligt, dude. Der kom 4 mål fra det 88. minut. Det var faktisk lidt crazy. Jeg synes egentlig, det er okay. Darka kan godt starte endnu, når Shellerup, han åbenbart ikke lige helt klar heller. Dokuré er karantæne. Jeg skal lige ind i det igen, nemlig. McNeil er skadet. Gray har vi selvfølgelig også. Adama, hvordan har han klaret det? 6-4-4. Har ikke rigtig lavet noget i nogle af kampene, så Gray kan godt ryge ind og prøve der. Nu er jeg klar til at spille. Bansuno på mål, Patterson, Tarkowski, Brandwaite, Mykolenko, Lavia, Garner, Onana, Gray, Darka, Jackson. Pff, jeg bliver helt liderlig af det her, det må jeg være ærlig at sige. Vi putter tempoet lidt op. Vi putter genpres på. Det er fordi vi spiller mod City, det er rigtigt. Vi har været ind og ændret en del. Tempo putter vi lidt ned. Det er ikke fordi vi er så gode igen. Og ellers så tror jeg egentlig det er det. Så tror jeg egentlig bare vi roller. Fremskudt angriber, det kan noget. Darka derovre, der ligger der Gray. Ja, prøv at afsted. Er det fuld? Det er fuld på udebane, men jeg er ligeglad. Vi putter afsted på positive mindset, det kan vi godt. Et highlight allerede til fuld aim, det bryder jeg mig faktisk ikke super meget om. Rammer stolpen. Fint. Ikke så fedt jo. Kom nu, dreng. Lad os lige selv få en chance her. Lad os få bygget et eller andet fedt op. Spiller god fodbold her. God fodbold. Kan vi lige finde kæderne måske? Det kan vi ikke. Tarkowski. Der. Så ind på midten. Nej. I lukker også godt af. Det gør de måske ikke alligevel. Nicholas Jackson, han gør det igen, han udnytter, at han har fået den her startplads, og jeg rater det så meget. Ja, der er så meget konkurrence, chat. Vi har Darka, vi har Calvert-Lewin, vi har Jackson til at lægge det op. Det er god konkurrence, jeg kan sgu godt lide det. Nu lad os se her, kan vi lige, hvad sker der her helt præcis? Det var lige lovligt tæt på fra min side af. Men færre, rose drengene, det ser okay ud lige nu. Der er godt styr på det. Fulham highlightet, selvfølgelig. Goddammit. Godt det der Bansuno. Dejligt. Nå, dreng, lad os lige komme lidt i gang, ikke? Wilson. Jeg føler, at Fulham har rigtig mange highlights, og vi har bare ingen, men vi er foran. Det går fint, men jeg ved, at I kan gøre det bedre. Jeg tror lidt, det er der, jeg er. Vi opmunder lige drengene. Gør mig lige glade her til anden halvleg. Det var jo ikke super fedt, det der potentielle knæskade. Åh, fuck. Ja, den kan blive dyr. Den kan blive dyr, den her. Det vil jeg sige. Men vi tager det lidt, som det kommer nu. Vi har ikke tid til at fokusere på skader. Vi skal bare vinde, okay? Adama, prøv at lægge den op. Fungerer ikke. Jamen, den var lidt set komme. Jeg havde set den komme. Det er jo ikke så meget det. Jeg ved sgu ikke lige aflevere dybden. Det gider jeg da ikke. Ja, fuld af på 1-1. Det er jo ikke sådan super, super prangende. Vi opmunder lige drengene igen. Jørgens bare Garner smækker den ind. Ud til Garner igen. Smækker den ind. Bliver klidret igen. De har godt nok styr på os dernede. Mykolenko udfordrer. Smækker den ind. Var det highlightet? Er du seriøs? For her. Onana. Jo. Garner. Hvad er det, de laver? De kører på tømmermand lige nu, føler jeg. Hvorfor gider de rundt? Patterson. Adama. Brug hurtigt. Ja, du er hurtig jo. Så brug det da for helvede. Det er godt spillet. Adama Traoré, han gør det. Første sæsonmål. Vamos. Let's go. Det er jeg kan lige at se. Så fortsæt. 25 minutter igen. Forlang lidt mere. Kom nu, boys. Kom nu. Lige det sidste. Kvarter igen. Lidt tidsspil. Slå tidligt indlæg fra. Det behøver vi nok ikke. Vi kunne længere lidt smadret. Det er fint. Vi har en Halstenberg, der kan komme ind. Og en Iwobi kan også komme ind på midtbanen. Og Gray har ikke spillet super godt. Men Shellup, han er sådan lidt halvskadet, så det gider jeg sgu ikke lige at satse med. Lige her til sidste, boys. Lige her til sidst. Vi kører den defensive nu. For langt lidt mere. Lige her til sidst. Lige de sidste par minutter. Lad os lige køre de 3 point hjem. Behøver ikke noget highlight. Vi har...
afsted. Afsted. Det må bare ikke blive deres highlight. Så er jeg tilfreds. Så er jeg tilfreds. Halstenberg, træk nu. Fin. Onana, fin. Iwobi, fin. Fin! Boys, vi spiller jo fuldstændig sindssyg fodbold. Det er jo fremragende, det her. Det er jo fremragende. Det er god fodbold. Og så modsat, nej, okay, tilbage, så skal fløjtes af. Fløjt af, dommer! Fløjt af! Blæs gamet. Blæs FM'et. Gider ved... Gray? Læg den ind. Læg den ind. Han var helt fri. Han var helt fri. Det er fint. Det er fint. Vi snupper de 3 point. Vi snupper de 3 point mod Fulham på udebane. Det er okay. Det kunne have været bedre. Men det er godt gået, og en god sejr, og det tager vi. Let's go. Så vi snupper det. 8. pladsen. 11 point. 3 point op til United. Der vinder 2-0. Ikke nogen hold, der som sådan smed point. Liverpool, der var lige tæsk af Middlesbrough, men det er sådan set også fair nok. Det kan vi ikke rigtig sige så meget til. Fair. Og der kan ud 2-3 uger. Det er ikke så slemt, som jeg havde frygtet. Så det er fint nok. Nå, men nu er det jo den store test. McNeil er tilbage i fuld træning. Dejlig lodtrækning til 4. runde. Og Millwall. Det er jo ret gave, vil jeg sige. Det er en ret gave lodtrækning. Okay. Har vi gode chancer måske, eller hvad? United er med sted. United City har trukket hinanden. Det er jo kæmpe gave for os. Chelsea fik også en nem lodtrækning. Altså, ja. Det skulle lige før, vi skulle gå efter den der Carabao. Så spørgsmålstegn ved truppens markering. Har en tendens til at mangle gode kvaliteter. Hvis de har en spørgsmålstegn over markering, så vil jeg sige, aflevere dybden vil være godt. Imo. Det synes jeg vil give mening. Nå, boys. Nu er det jo the big one. Nu er det jo the big one, vi skal til her. Føler jeg, at jeg bliver nødt til at starte Gray ind i stedet for Shellow. Men ellers så tror jeg faktisk ikke, at jeg laver så mange andre ændringer. Jeg synes egentlig bare, at vi skal ud og give den gas. Jeg tror, det er fint. Vi starter op mod United. De ligger lige pt. Nummer 3 i ligaen. Vi er på 12. pladsen, men vi er jo så også... Ja, vi er 3 point væk fra United. Så vinder vi den her, så kunne vi rykke potentielt. Ja, de har spillet, nogle af dem har spillet en kamp mere end os. Men vi kunne vel rykke op. Vi rykker op på en 4. plads som minimum. I guess. Vi har ikke så god målscore. Vi har minus 2 i målscore, så det fucker os måske lidt. Men anyways, nok om det. Vi stiller op sådan her. Basuno, Patterson, Keane, Brandrade, Mykolenko, Lavia, Garner, Onana, Traoré, Gray og Jackson på toppen. Hvis Jackson bliver ved med at imponere sådan der, så der kan vi løbe. Der er langt til start på den lige pludselig. Men lad os se. Jeg forventer den sejr i dag. Vi er inde og taber, og vi ved, hvor gode vi er. Lad os vise alle andre, hvad vi er i stand til. Let's go. Jeg tror på, du kan gøre forskellen. Det, Jackson, det er virkelig the man, der skal gøre jobbet her mod United. Vi kan sætte et statement. Så lad os da gøre det. Er det ikke bare mere det, vi siger? Vi opmunder drengene. De skal være glade for at spille fodbold. De skal have det fedt med at spille fodbold. Så lad os se. Casemiro og Onana er allerede på gul kort. Det er jo lidt, hvad det er. Der er der sgu fint ud her. Lad os lige rose drengene lidt for det. Og samle den op. Det er godt af Jackson. Det kan vi godt lide. Så er det Keane til Brandweight, Mykolenko op til Gray. Lægger den ind. Jackson, du er så farlig. Du er så iskold. Går til pause 0-0. Der er sgu ikke sket super meget. Vi gør det godt med skud på mål. Vi har været bedre hold i den her. Bare fortsætter med det, gør. Så skal vi nok klare os. Hvad får vi her? Mykolenko med indkastet. Lang bold op til Jackson. Der er udfordret. Oh. Ej, jeg tror lige, den var der. Patterson har pådraget sig en skade, simpelthen. Okay. Der kan Holgate jo lige få lov at komme ind. Er der ellers nogen, der gør det ret ringe? Traoré er ikke ligefrem den kønneste spiller derovre lige nu. Så jeg tænker, at Shellow rører ind på venstre, og Traoré fortsætter derude. Eller hvad? Hvad snakker jeg om? Traoré skal ud, og Gray skal blive inde. Præcis. Kom nu, boys. Forlang lige lidt mere. Det kan vi godt. Får et highlight her. Shellow over til Gray, der stadig spiller på venstre kant. Det er også fint nok. Mister bolden. Det er jo ikke så fedt. Får tæt på at få bolden igen. Nej. Så scorer United. Rashford. Gør det til 1-0. Fuldstændig sindssygt senere. Men der er jo ikke så meget at sige. Opmunder. Langen skal stadig tro på det. Langen skal stadig have det fedt. 20 minutter igen. Vi har ikke fået Tarkovsky ind i forsvaret. Det er fandme skidt. Det er en dum fejl af mig. Onana samler op her. Vi får den. Et godt sideskift. Det kan jeg godt lide, det her. Det kan jeg rigtig godt lide. Se, Shellow. Smæk den ind. Straffe. Yes. Var det vigtigt. It's about to go down. Come on. Hvem er det? Det er Shellow, er det ikke? Shit. Shellow gør det til det. Udligner. Og hvorfor er det, han stadig spiller på højre? Hvad fatter de ikke rigtigt ved det der? 1-1, boys. Vi fortsætter. Putter den ned på balanceret igen.
Roser drengene. Det er godt kommet tilbage. 13 minutter igen. Kom nu, boys. Lige her til sidst. Lige her til sidst. Vi har mest... Shallow. Yeah, please, please, nej. Please, nej. Please, nej. To et. Hvor er det fucking vigtigt? Hvor er det fucking vigtigt? Hvor er det fucking vigtigt? Nej, nej, nej. Fuck. Seriøst, hvad er der med vores hold og at blive indkasseret på i de sidste minutter? Jeg fatter det ikke. Bold? Jackson? Var der offside eller hvad? Kunne de ikke lige have tjekket igennem og gøre lidt mere spændende i det mindste? Jamen igen, altså igen, hvordan vi indkasserer lige efter vi har scoret. Vi fik ikke det resultat med, men vi burde være tilfredse. Bliver vi med at skabe så mange chancer, så skal nok blive godt. Ja, men jeg gider ikke være for negativ mod drengene, men det der med at indkassere så meget til sidst, det er et problem, føler jeg. Altså vi scorer selv i 91 minutter, og vi indkasserer i 92 minutter. Det er et problem. Det vil jeg være det.